Nu må I fandeme tage jer sammen. Vi har fået en mail. Er I stadig synes, det er sjovt at snakke om Rolf Sørensen? Nu har I snakket om ham i snart 2,5 måneder, men det er sgu ikke sjovt mere. Udropstegn. Stop det nu! Hvem har sendt den mail? Det er en, der hedder Thomas Stige. Tak for... Snabelagparadise.dk. Tak for konstruktiv kritik, Thomas. Og så har vi lige en anden ting. Monte Carlo på P3. Breaking news. Vi skal til... Rolf er ren. Nå, altså... Altså Rolf Sørensen? Ja. Ja, han er ren. Med det sagt, så sadler vi lige lidt om, for nu skal vi til narko nyt. Ja.